kroner til Børneulykkesfonden. Og nu til noget helt andet. Den sang betyder så meget for mig, at når jeg ser en Volvo, så bliver jeg sgu glad. Jeg bliver varm om hjertet, der er ingen tvivl om det, fordi vi har altid haft Volvo hjemme i familien. Så der er ikke noget af det varmer. Hun er min Volvo B18 210, 2 fine spejler med fintræer bag, 150 kilometer ud af Lievej. Volvo B18, jeg elsker dig. Skal være de sikre bevægelser. Hun er min Volvo B18. Jan Kolding er musiker fra Aarhus. Han har begået kulthittet Volvo B18 210. Og til Classic Race fik han på ganske få minutter en hel tribune til at både gynge og synge med. Volvo B18. Jeg elsker dig. Sidste gang. Volvo B18. 210. 2 fine spejler med fingre bag. 150 kilometer ud af Lievej. Volvo B18. Alle sammen. Jeg elsker dig. Ja. Tak for det. Det siger vi også.